Sig et tal mellem 1 og 30. Hvad? Sig et tal mellem 1 og 30. 22. 22. Okay, sig et tal mellem 1 og 30. 22. Det er blevet taget. Ja, det. 25. 25, ja, sagt det var det. Ja. Sig et tal mellem 1 og 30. Nej, det er blevet taget. 4. 4, 4, ja. Det var det. Okay, 4, 22 og 25. Ja. Det er godt. Vi er... Vi er her. Vi er i skov. Og vi har kort. Jeg tror også på det. 10. Vi skal bare lige den næste del af det. Er det nemmest? Vi er placeret ved. Vi er der. Vi skal ned til nummer 22, som med mig, der sagde det. Det var Riddertoft, der sagde det. Så skal vi til nummer 25, som Kirstine sagde. Og så skal vi op til 4'eren, som Katrine sagde. Yes, det er godt. Bilshave, den er langt her. Ja, den er herovre af et eller andet sted. Det er nærheden af cyklerne. Skide godt. Så det bliver sjovt. Ja. Nu tager vi den bare ned af det, ikke? Vi er den tilbage ved 22. Ja. Skide godt. Yes! Mountainbike! Styrt! Ruder, han styrtede næsten, og jeg er fucking god. Er I klar? Ja, man! Helt hæftigt. Det er ikke noget fremme, men det er ret sjovt alligevel. Ja. Var det ikke den, vi kørte på første gang? Nej, det er det ikke, tror jeg. Nu kører vi da... Her er vi, det er nummer 22. Det er Ridders. Det er Ridders. Så det er med til æres på dig, Ridder. Og faktisk Slut med det. overraskende mange ældre mennesker. Men de skal faktisk meget hyggelige. Ja. De Skal I nedad der? de smiler og vinker og siger hej. Der kommer en til. Der kommer en til. Der er endnu en lille. Det er en offroader. Ja, nu. Ja, det kan også spille en bil. Næste station, det er Kissers post. Det er nummer 20. Jeg tænker, skal vi lave en aktivitet med den her post? Det skal jeg. Ja. Hey. Passer meget godt det. Skide godt. Sådan er jo her. Når Bastian kan finde vej. Han er jo spejder. Ja, vi skal tilbage nu. Det er tilbage mig nu der. Det skal vi gøre. Ja, det er sådan her med havner, når det er Emil, der finder vej. Jeg kom bare med en idé. Christine, det vil kan vi finde din post. Jeg vil have, at vi finder din post. Men fuck det! Det er et lortetal. Vi gør det alligevel! Jeg finder den. Det er igen. Nej, det tænker jeg ikke.
Nej, jeg tror, Ja. Der var mudder. Lortevej! Så kommer vi så gående derude fra. Skal du ikke se mig? Noget pis. Men skål. Og faktisk på 25. Jeg tror ikke med det. Den er en god snak. Det er faktisk meget godt lige her. Der stikker bare huller. Der. 3. 1. 4. You're the air that I breathe, you're the book that I read, you're the shoes on my feet when I walk down the street. When I'm with you, yeah. Everything in this world is much better. I don't care about nothing, so what? Yes, hvor skal vi have 4. Som er sådan fuldstændig anden retning. Så vidt der nu. Jeg synes derhen. Tak for det, Katrine. Det var da virkelig fint af dig. By the way. De spørger mig, om du kan betale til. Der. Ude på hovedvejen. Følg den. Dertil. Og så lige... Ja, det gør vi. Ja. Så vi skal... Vi slog den vej, der var alle træerne af. Der var der alle træerne. Vi skal den der vej. Den der vej nu. Den vej. Den der vej nu. Og når jeg så Gud være så dejligt at gæste regn i dag også. Adventure! Det regner hver gang, vi skal lave noget. Bare det ikke godt i systemet. Nu filmer jeg. Fuck dig. Jeg ved med en kold tur. Specielt for Jonas. Skal jeg lige... Det der kluns, ikke? Det er bare arme og joggemøsser. Kæft, det er dumt, Jonas. Ja, det er faktisk relativt dumt, det der. Det kunne bare regne, hvis du stadig havde taget med Yes. Vi er 4 nu. Post 4. Det begynder at regne ret så hæftigt. Ret så hæftigt, ja. Men Og tidspunkt er godt tvivl på, om det har regnet eller havlet. det gjorde relativt ondt. Relativt ondt. Ja. Ja, præcis. Yes. Nu er den der bare tilbage. Det er dyrehaven, det der. Tilbage og varmt bad. Ja, skal tilbage. Ja. Vi skal næsten lige prøve at finde en hjort. Er det den sidste udfordring? I stedet for, at vi laver sådan aktiviteter, så skal vi finde en hjort. Vi finder en hjort. Det er det, vi gør. Jeg tror, vi finder noget der. Man må jo godt gå ind i dyrehaven. Ja. Skal vi gøre det? Stille vores cykler her og finde en hjort. Vi finder en hjort. Det gør. Hvor er den henne? Ja. Ej, det ser du ikke. Gør det hurtigt, jeg er snart tøft stop. Og så er det, jeg ved ikke, hvor det er, og hvor det står hurtigt. Den tager den, vi kommer. Ja. Okay. Det er jeg ikke. Jeg er godt derude. Det var den, jeg starter ud. Nå, vi ses derhjemme igen. Vi ses.